Hej Anders. Nu vil jeg gennemgå opgavesæt 19 af bioteknologi A, eksamensættet. Ja, og opgave 1 det går ud på, at jeg skal beskrive den kemiske opbygning af alginat på figur 1-2. Og figuren det viser et udsnit af polysaccharid alginat. Og at det er polysaccharid, det vil sige, at det består af mindst 10 monosaccarider. Og det her det er altså blot et udsnit af det. Jeg kan se, at hvert monosaccharid det består af 6 carbonatomer, 6 oxygenatomer og 8 hydrogenatomer. Så der har det mobilformen C6H8O6. Og hver af de her monosaccarider det er bundet sammen af det, man kalder for en O-glucosidbinding, som vi kan se her. Altså en æterbinding. Og bindingerne er bundet sammen fra det første carbonatom til venstre for det, og det fjerde til højre. Altså vi har 1,4 glucosidbindinger. Og hver af de her monosaccarider, de har hver 2 hydroxygrupper, altså OH-grupper, som vi ved er hydrofile grundet de polære kovalente bindinger, hvilket bidrager til, at polysaccaridet som helhed er hydrofilt, der altså er vandopløseligt. Derudover kan vi også se, at hvert monosaccharid det har de her carboxylatgrupper på 6. carbonatom, altså den her korresponderende base til carboxylsyre. Og det gør jo, at den er negativt ladet, og den fungerer så som en base, så hvis den kommer i en tilstrækkelig lav pH, så vil det så kunne optage et hydron. Og derudover kan man også forestille sig, at det kunne lave nogle ionbindinger med andre molekyler. Nu vil jeg gå videre til opgave 1-2, hvor vi på figur 1-3, eller hvor jeg skal analysere resultaterne på figur 1-3 og vurdere, hvilke udfordringer der kan være ved at anvende alginatlyase til industriel sammenhæng. Ja, og først og fremmest så ser vi så på figur 1.3 så ser vi hvordan enzymet katalyserer under forskellige abiologiske forhold. Nemlig til venstre ser vi at det er temperatur som der er faktoren, og ved højre så ser vi det pH. Til venstre her, lad os sammen med at aflæse til venstre, hvor vi ser enzymaktiviteten i forhold til temperaturen. Hvor vi kan se, at det her alginatlyase, det har sin temperaturoptimum ved 10 grader. Og fra 10 til 20 grader, der ser vi altså et fald på omkring 65%. Så det er altså relativt temperatursensitivt. Og så ved 40 grader her, så denaturerer enzymer. Så altså fra de 10-20 grader, så det er et relativt stort fald, men så fra 20 til 30, så ser vi altså kun et fald på omkring de 35. Hvis vi går videre til højre side af figur 1.3, hvor vi kigger på som en funktion af pH, så kan vi se, at enzymet her det har et pH-optimum, når pH er 7, altså når det er neutralt. Vi kan se, at fra pH 6 til 7, så ser vi altså en stigning på 60%, og omvendt vil der så også ske et fald selvfølgelig. Men derimod fra pH 7 til 10, altså en ændring i 3 pH, så ser vi altså, at den kommer ned på 40 igen, så den er altså mere sensitiv, så er den altså mere sensitiv i den sure ende, end den er til den basiske ende, men stadig rimelig sensitiv, så det er altså ret pH-sensitivt enzym, jeg med at gøre her. At det her, det er jo, det at den er så pH-sensitiv, det vil jo selvfølgelig sørge for, at man skal lave en ret effektiv buffer, pH-buffer, når det er, man skal til at bruge det her i industriel sammenhæng. Fordi det kræver, at det ligesom er i den her ret specifikke pH, for at det fungerer optimalt. Og man kan også forestille sig, at det vil være rimelig besværligt at hele tiden skulle holde den på præcis 7, for ellers vil du allerede
6,5, så vil den falde med 20%, ikke? Hvilket jo for mig lyder rimelig meget. Derudover så ved vi også, at E. coli-bakterierne, de vil også have en relativt lav aktivitet ved de 10 grader, fordi de ligesom normalt lever bedst under 30 grader. Så det vil altså være relativt svært at finde et leveforhold, som vil være passende for begge parter, kunne man forestille sig. Ja. Kan vi se, om der er noget, jeg har glemt. Nej, det tror jeg ikke. Nu vil jeg gå videre til 3, hvor det er, at jeg skal forklare, hvorfor det er muligt at eluere, altså at frigøre alginat fra søjlen, når pH er faldet til 4. Okay, så først og fremmest så får vi at vide, at det er søjlekromatografi, som vi får at vide har den stationære fase med de her nikkelioner. Altså det er den, som der ligesom er på søjlen, som vi ligesom forsøger at få det til at binde sig til. Og de positive lader selvfølgelig. Og det kaldes så den stationære fase. Og den mobile fase er den her stærke syre, som man så tilsætter. Og jeg ved, at der er jo de her frie elektroner, som det så er her, hvor jeg kunne forestille mig, at HIS kalder det, kunne binde sig til de her nikkelioner. Men vi kan se, at ved en pH7, så fungerer det her histosin ligesom, eller jeg kalder det histidin, tror jeg det hedder, det kan jeg ikke lige se. Fungerer lidt som en base, altså det kan optage hydroner. Og den her optagelse af hydronet vil ligesom ændre ladningen. Og det er jo derfor ikke, så vil det ligesom ikke være muligt for at den der stadig har den her elektronforbinding eller kovalentbinding med de her nikkelioner, fordi de vil frastå hinanden, og dermed vil det her alginallyase ligesom blive udvasket og oprenset, eller i hvert fald blive udvasket fra søjlen, hvilket jo lyder ret smart, kan man sige. Nej, det tror jeg det var det. Ja, så går jeg videre til 4, hvor det er, at jeg skal analysere de her resultater fra den her STS-G-elektroforese. Og så skal jeg forklare, hvorfor STS-G-elektroforese er en velegnet metode til at undersøge, om oprensningen er lykkedes. Okay, ja, og jeg skal bruge den her figur, og her på figuren så ser vi, at vi har de her 3 baner, som er 3 prøver. Ja, og heroppe af venstre side, så ser vi så størrelsen på de her proteiner. Og i første bane, her har man ligesom nogle proteiner, hvor man kender størrelsen, så man ligesom har en størrelsemarkør, som man kan sammenligne de andre med, som der har ukendte størrelser. Hvilket også lyder ret smart. Ja, så man kan ligesom sammenligne de andre resultater med bane 1. Og bane 2, den viser de her råekstrakt lyserede celler, hvor vi kan se, at der er en masse forskellige størrelser proteiner. Det er blandede proteiner, og det passer jo ret godt med, at det er et råekstrakt. Og så her i bane 3, så kan vi så se, at det er et ekstrakt fra søjlekromatografi, altså det jeg lige har forklaret om, hvor vi kan se, at alginat det er blevet oprenset, alginatlyase er blevet oprenset, fordi vi kender den størrelse på 39,14, og her kan vi se, at den tykke streg her, den passer. Den ligger på cirka 35 til 40, og det lyder til at passe meget godt, ikke? Sammenlignet med den størrelse, man kører, så lyder det til at passe fint. Dog kan vi se, at det ikke er en absolut udrensning, eller man skal sige, at den fungerer ikke helt ideelt. Vi kan se, at der er nogle proteinrester, som der ligesom ikke er blevet udvasket sammen med de andre, som vi kan se. Altså vi kan se, at der er en kæmpe forskel fra bane 2 til 3 allerede, ikke? Men der er dog stadig de her rester, hvilket ikke gør den helt perfekt, men den fungerer til, at vi ligesom kan vurdere, hvorvidt det har virket. Altså det er ikke, de her små fejlkilder her, det er ikke noget, som der
vi kunne tale os fra til at ligesom kunne gøre, at vi ikke kunne vurdere det som udrenset eller oprenset. Man kunne forestille sig, at man ligesom kunne køre den her søjlekromatografi igen, for ligesom at få resterne med, hvis man ønsker en fuldstændig oprensning. Men det vil jeg ikke lige. Ja. Men nu vil jeg gå videre til femmeren, hvor det er, at jeg skal diskutere fordele og ulemper ved at anvende makroalger som ressource til fremstilling af for eksempel bioetanol. Ja, og det er jo smart at anvende makroalger, fordi det ikke indeholder det her svært nedbrydelige stof i deres cellevægge, og det har et stort vækstpotentiale, altså det vokser effektivt og godt, altså det er meget, hvad skal man sige, profitabelt, eller lukrativt, eller hvad man skal sige. Og det er selvfølgelig smart, at man ikke behøver at bruge den her landbrugsjord, som vi jo lige har haft om allerede er rimelig under, hvad skal man sige, nedgang. Altså der er ikke så meget godt landbrug til jord tilbage, så det er smart, at ligesom har det her produkt, som der ikke kræver landjord. Og der er masser af plads til at gro dem, ikke? Man kunne forestille sig, at de kunne vokse relativt meget uden at forstyrre økosystemerne helt vildt. Men dog er der også noget, jeg kan forestille mig, at det er ligesom en af de ulemper ved det. Man kunne forestille sig, at man er tvunget til at gro det relativt tæt på kysten, så det ikke er umuligt at høste osv. Hvilket så kunne gøre, at det ligesom kunne udkonkurrere andre makroalger langs kysten, hvilket ikke er særlig smart, for så får man bare en monokultur, hvilket man kan argumentere for, om det er så godt. Skal jeg lige se. Så kan man også forestille sig, at man ligesom at man ikke kunne producere det i stor skala, uden at man var tvunget til at ligesom tilføre næringsstoffer, hvilket kunne resultere i, at man også tilfører næringsstoffer til andre ting i vandet, som der ligesom opstår en uønsket vækst i. Ja, og det er jo bare en lille ting, men det ved jeg ikke. Eller måske en stor ting, det ved jeg ikke. Nå, næste. Nu vil jeg gå lidt videre med opgave 2, hvor jeg nu skal beskrive, i opgave 2.1 skal jeg beskrive primær og sekundær og tertiær struktur af plektacin, inddrag figur 2.1. Og i figur 2.1a, der kan vi se den primære struktur, hvor vi ligesom kan se aminosyrekædens sammensætning, altså rækkefølge af aminosyre, som vi kan se består af 40 aminosyre. Hvor i den første det er GLY, og den sidste det er TYR. Ja, og i figur 2b, der ser vi hvordan proteinet det nu folder sig, både i sin sekundære og tertiære. Den sekundære struktur, den består af et alfa-helix. Vi kan se, at alfa-helix det har en relativt lav rotation, og så har det så også et beta-sheet, som også har en lav rotation, tror jeg. Og beta-sheetet, det er den her pillignende figur af alfa-helix, og det er den her spiralformede figur, hvor vi har aminosyre 19 og 15, og her har vi altså fra 30 til 39. Og den tertiære struktur, det er altså her, hvordan protein her, det folder sig som en helhed. Og vi kan se ud fra figuren, at de røde aminosyre, de er hydrofobe, og de blå er hydrofile. Og vi kan se, at altså de blå, de har en tendens til ligesom at vende sig, spiralere sig ud mod, sådan væk fra midten, og de røde, de ligesom centrerer sig mod midten. Så ved jeg ikke, hvad jeg ellers skal sige. Jeg går videre til at argumentere for, at svovl oxideres i reaktionen. Her får vi videre disulfidbindingerne i plektacin. Altså, de dannes ved en reaktion mellem sidekæderne af to cysteinmolekyler.
systemmolekyler, C-figur 2.2. Og her ser vi altså de her to systemmolekyler, som